Denne video er en trykkevideo i Slotved skov. Solen er dejlig i dag og flot natur. Det var så trykkevideo part 8. Og jeg har lovet den her video, en trykkevideo til Maria, og lovet hende shoutout, og det har jeg fået lov til at dele hendes Instagram og TikTok. Det kommer her. Følg Maria på TikTok og Instagram. Nu er jeg hjem.